Udmærket. Prøv lige at lytte en gang. De her, de er klart bedst offensivt. Nede bagved, det har vi til at snakke med. Det betyder, at når vi er oppe i den her ende, når vi er lige ude foran feltet, enten så afslutter vi, eller så koncentrerer vi os, når vi laver den sidste aflevering på fod. Okay? Så når jeg er hernede, så er det delt dul med masser af sparket på mål. Omvendt i den anden ende, er vi i tvivl om noget, ud af kommunen eller frem i banen, men aldrig midt op i banen, ud i siden. Der var lige en enkelt gang med Magnus, du lige tøver. Jeg vil hellere have, at du bare sparker. Det er fint nok, at du spiller noget en gang imellem, men det er bare risky, fordi jeg har et ret godt angreb op.